Lightning Blue WS er efter Viggo Darsolet med C-stop for sin morfar, og den er oprettet i udlandet. Farhængsten Viggo Darsolet er fra 1998, den er efter Nabab Berem og Fleury du Manoir. I 2010 der vandt Viggo Darsolet individuel guldmedalje til World Equestrian Games i Kentucky og tilmed bronzemedalje for